Oh, ja. Kan du lige tage den også, Ben? Åh, ja, mand. Ja. Det er vi, ja. Vi har godt nok kørt mange sportsvogne alligevel, ja. Og så er vi allerede sport, Bram. Og så er der lys på her begge steder i Karina. Det er der faktisk, det er med den vandfaldsmeterkonsol, det er rigtig meget Aston Martin egentlig, når man tænker over det, ja. Ja. Men også eksteriøret, det er sådan meget sådan elegant Grand Tour. Vi skal nok lige op med taget, den begynder at drøbe lidt her. Ja. Ja, undskyld. Rolig nu for helvede, kommunebil, ja. Og så sådan smider den selv vinduerne op også. Og i hvert fald. Det er også et bevis på, at mindre kan jeg så også gøre. Ja. Ej, sindssygt flot bil og sådan noget. Sådan til prisen og alt det der, og fordi selvom det er selvfølgelig noget dyr og sådan i forhold til hvad det ellers eksisterer, så er den jo sådan jo stadig noget billigere end en tilsvarende Aston Martin, og ved du. Ja, per nu måned, ja. Ja, og det er sådan en el-pop, og det er faktisk ligesom i X-Jorden, kan jeg huske, ja. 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 Ah, ja. Det er det, ja. Det er sgu meget fint, ja. Ja. Og hvis hun er, så er det jo fordi, hun bor i den her by, og de ofte ude og hente og bringe biler, så du, hvem vi lige har kørt fra. Det kan jeg godt forstå, ja. Og styrer jo meget præcist egentlig. Bare når man sådan lægger en smule styreinput her.
Der er rigtig fin kvalitet også i ens rødder, og så er polstret det meste af overflader. Det er næsten kun her, der er lidt hårdt, og, men ellers... Altså, mest fleste berøringsflader er jo rigtig fint polstret. Meridian, det er rigtig det, dem der lige ved lydanlæg til Jaguar, ja. Mm. Ja. Og nu er der ved at komme smule varme i motoren også, kan jeg se på displayet der. Ja, med blanke rør, det er rigtig, det er meget fedt, den har gjort det. Det ser faktisk ud til, at det ikke er så... altså, hvad er det med regn? Vi hurtigt holde ind og tage ned igen. Skal vi også lige prøve at lave en acceleration lige om lidt, også, fordi den er ved at være lidt driftvarm. Eller... Og det var her, det var jo... Ned, det var ned for os, for at klappe tæen ned og op, for at koppe op, ja. Nå. Ned mod rødderne, vi skal have fuld open air oplevelse her. Mm. Jeg venter lige en smule med at skyde den af. Det er også der, hvis der er stået noget tid og sådan. Fordi et er, hvor varmt kølevandet er. Det er jo kun kølevandstemperaturen, den viser. Men jeg skal også gerne lige have noget olietryk på og noget varme i olien og sådan, inden jeg begynder at gøre noget. Men jeg begynder at lege med gassen. Og kompressoren og alt det, der skal være varme. Og ikke kun med det, også gearkasser og bagtøj skal jo helst være driftvarme, inden Mikkel losser til den. Det tror jeg næsten, vi kan gøre nu er så småt. Og jeg knaldede den sgu lige lidt. Ja, mand. En lidt oven i morgen der, mand. Og så kan jeg godt... Og så er det fede ved sådan en kompressorladet motor versus turbo eller sådan noget. Og der er jo ikke noget tøven. Det er der jo så stort set heller ikke en turbomotor i dag, men alligevel altså... meget lineært, meget smidigt og meget og direkte, der bare er fuld kraft på. Til gengæld æder kompressoren lidt hestekraft og sådan. Jeg har hørt en top fuel dragster, så bare for at sammenligne, der kompressoren, den tager 700 heste og sådan. Det er vildt at tænke på. Så den tager lige så meget som en superbil lyder, eller de vildeste superbil lyder. Men til gengæld laver den så også bare de der 12.000 heste, den motor, der så er kompressoren på, og motoren bare kører derudad. Mens med sådan en gadebil er det vel måske 40-50 heste, og så ved jeg faktisk ikke engang. Og så de kan jo friløbe mange kompressorer i dag jo. De kan bare køre ned mod grænset. Kan vi få lidt mere lyd til den nu? Hold du fat på sixpinsen der? Jamen, væk om lige den dernede. Den røg sgu ude over min speedometer. Lyder meget, meget bred. Der er lyd på den, ja. Og så er det jo bare sindssygt godt bundtræk også igen. Og sådan. Altså, det er sådan, den trækker som en V8 og sådan noget, men det er næsten også lige sådan under 400 heste, 380 eller noget, det er 84, den har. Den kommer smattende og klattende. Mand. Jeg kunne godt rare op i den her, ja. Ja. Jeg har ikke regnet med, at den rykkede så godt. Jeg har faktisk seriøst ikke regnet med, at den trækker bare rigtig godt.
384 heste jo. Med padlerne især, og sådan noget, at det ikke sådan lidt, at tøver og sådan, når man bruger skiftepadlerne, som andre biler nogle gange kan. Ja. Her for sagen, ja. Ja, Project 7 er jo sådan bredbygget eller det var jo X351'er nu. Ja, det er rigtigt. Skal lige have det tag op igen. Men det er første gang, at du har prøvet det F-træk. Ja, det er første gang overhovedet, ja. Ja. Jeg ved roligt, den var så vinduet helt op dengang. Det gjorde den faktisk ikke første gang, vi smed taget op. Ja, det er godt. Er det en lure, eller hvad? Er det, bare, det er sådan noget nappa-leder, hanske-leder, en eller anden sak. Også de der patrols og alt det der. Meget vildt også. Ja. Ja. Ja, det er en ordentlig brim, ja. Rigtig, ligesom de der linjer, der både er britisk og... Ja. Ja, det er til at bruge prisskilde, så. Det kan jeg jo tage op, når vi er færdige. Ja, det kan du, ja.
Så jeg kan godt lide pirskifter. Ja, det er sådan en styrepind til et jægerfly nærmest siddet. Ja. Jeg kan også godt lide, at sidde på sengen. Ja, det er sådan en kugle, der sidder. Det er faktisk meget cool på en eller anden måde. Ja, der er sådan lidt, og det ser ud til sådan en ægte aluminium her. Ja. Det er så sjovt, der er øko-program eller start-stop. Hvad fanden har man start-stop i sådan en bil? Det sådan, synes jeg er lidt vildt. Det er sådan lidt komisk på en eller anden måde. Ja. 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 Og jeg tænker, der kunne vi holde, der vil være fint for dig at stå og lave flyby, hvis du gider det. Så kører vi hjem igen. Jeg lige får den her, mens du propper scenen på der. Lød det godt? Jeg vil proppe den her lille nødsleden. Ja. Så skal vi få den ud af... Nå ja. Fortsæt der. Altså, du kan godt folde den ned, mens jeg kører. Så det er bare lige, så vi indtil videre bare lade den løs ned i sygeposen, eller så du. Lad os lige, det kan jeg lige. Og sådan her, ja. Fordi så fylder den stort set ikke noget ned i den gode pose. Nej, det var også det, det er en af de ting, jeg ikke har fået. Og lige lært.
eller hvordan man vil, hvordan man skal. Nærmeste by er... Hvorfor kan det... Hallo... Ølgod kendte han den ikke, og så tidligere byer, eller... eller ved du hvad, det er sgu nemmere, vi bare så kører efter den her telefon her. Ja. Fordi det er noget fuldet hø, det her navigation her. Holder du den? Mm. Tak. Sådan, altså... Altså, vi bare fortsætte livet. Og ja, efter den der grimme ved at ve der, så fortsætter vi livet med stil her. Holder du fat igen? Åh ja, men... Og det er Alvand, der kom der GTB'eren der. Ja. Så kan vi cruise hjem i et komfortprogram her. Ja. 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 Og nu er det tørt igen, så tager vi den sgu med taget ned hele vejen hjem. Hvad siger du? Og sådan der. Det var faktisk meget hurtig kalesje alligevel. Faktisk ikke fordi den tager så lang tid om at klappe ned. Så er vi allerede... Så er vi simpelthen allerede klar igen. Traktorsmat der, så prøver vi at holde den midt på, så vi ikke kører over med det, der ikke har kørt flat endnu. Det er nok også det eneste, jeg synes, der føler lidt bøvlet og lidt gammeldags, det er infotainment-skærmen eller navigationen og så ved du. Det var desværre noget, de lige fik lidt hak for os, da de kom fra. Selv for ny af, var det lidt Jaguars svage sider, altså det føles nærmest 5 år ældre, end hvad det var. Jeg kan egentlig også huske sådan X-J'eren og sådan, X-351'eren, når man tænker på, at det var en 2010-11 stykker, og så hvor gode Mercedes-systemer var, blandt andet det i 2011, ja. Så Jaguar er selvfølgelig bare virkelig discounter og virkelig gammeldags og sådan. Ellers alt andet er jo helt fantastisk i stedet her. Det er simpelthen så fed bil her.
dyrene og, og alt det der. Og faktisk bare rigtig god, altså meget velopsat undervogn og sådan. Altså den kører rigtig godt ud. Altså, den, altså det er ikke sådan, at den, når man prøver at accelerere og sådan, den sådan vi løber om hjørner med en og sådan. Altså føles bare godt plantet på vejen og sådan. Sådan når man presser den bare en smule og sådan. Altså når man bare sådan kører rundt på vejen, og sådan, så er det jo helt fint og sådan. Det er rigtig meget fed detalje. Ja, det var også lidt ligesom Astonerne fra den tid af. De havde det også lidt generelt helt instrumentbart, der er virkelig meget Aston Martin over på en eller anden måde. Ja. Ja, så det er sådan, det er sådan en smule mindre og en smule billigere udgave af, af sådan som en V8 Vantage og sådan noget. Men det er absolut ikke en negativ ting og sådan noget. Fordi det er, jeg synes stadig, det er helt vildt fantastisk bil på sin egen computer. Ja. Og det er en af de der eksempler på, at nye biler kan altså også være helt fantastiske med design og køreoplevelser og sådan. I dag der er det så desværre mange gange kun de dyre biler, der er det, men stadigvæk også sådan. Altså det, jeg hader det der med, at folk siger, og biler ligner så meget hinanden i dag. Det kan godt være, mange biler gør det, men det gjorde de sgu også før i tiden. Men så det er jo helt fantastisk nu, altså. Ja, det er rigtigt, det er. Og ligger rigtig fint i svingene og sådan. Jeg prøvede jo lige sådan at trække lidt sidelændske og sådan. Prøv lige at se, hvad den kunne i sådan en lidt hurtig sving er. Skal vi lige have et ordentligt rap for sidste gang her. Prøv lige med manuelt padler også og sådan. Slede her, men kæft man er. Men det er jo en rigtig, det er jo en rigtig Grand Tourer i ordets reneste forstand jo, altså det er jo det er jo det, Jaguar var rigtig god til at lave. Der er Martin, og så har man lidt vi bare lærer, ja. Ja. Men det gør egentlig lidt fartblind, kan man godt mærke, og ved at den summer jo bare afsted med 500 omdrejninger i minuttet, når man kører 80, så når man kører 80 i den her, det føles som at køre 40 i andre biler, ja. Jaguar, når jeg kører Jaguar, ja.
Det er simpelthen... Så er vi simpelthen allerede ølgud igen. Gik meget hurtigt, og det er jo det, når man har det sjovt her. Selvfølgelig, der er ikke noget der. Du er helt uden skyld, jo, så... Men jeg regner stadig ikke med. Ja. Han ringer og sådan noget, når han ringer, ja. Så det er bare ikke... Det er sgu ikke altid, vi tager den, ja. Kvæle den og give mig den igen. Jeg kan bare så lige holde ind her og tage den og stoppe den, for lige nu ved vi jo, hvor vi er. Ja. Og det ved vi sådan en her i forhold til en rendyrket superbil eller sportsvogn noget, eller ja, selv forhold til de der 911'er og RS'er, og det er jo, at man har noget brugbart friøjet, men man ikke skal gøre med alle mulige teknikker og sådan, når man skal køre over en kantsten eller et andet en indkørsel eller sådan. Man kan tænke lige sig bruge den i hverdagen, hvis det var, og det er jo det, der er fedt, sådan, du, at den ikke er en nede og ligge på maven og sådan, du, og hvor den sådan skraver helt på og så bare ved det mindste, jo. Så kan vi jo bare... Det kunne være fedt sådan med at holde med Camaroen i baggrunden og sådan, og så have jeg og så stå og tage billeder, ja. Åh, ja. Åh, det var sgu godt, mand. Det... Så venter jeg med at tage prismærket op. Ja. Åh, jeg skal lige huske. Ja. Sådan der. Så glemte selvfølgelig lyset, og slå det fra igen.